Hej guys, velkommen til den her video. Dagens video skal altså videre med Fly by Yard. Vi har en masse ting, vi skal have lavet. Vi skal starte med badebroen, som ikke er særlig pæn, og det kunne jeg altså godt tænke mig at få den til at blive. Så lad os bare se at komme i gang. Husk nu, like den her video, subscribe til kanalen. Det er noget, du kan gøre helt gratis for at hjælpe mig. Tusind tak. Lad os se at komme i gang. Som man kan se her, så er badeplatformen ret smadret. Jeg borer lige hullerne op her, for at der er helt rent. Så har jeg fundet sådan nogle ørepropper her, jeg har valgt at putte ned i, fordi når jeg så putter noget fylder ned i, at det så ikke bare ryger hele vejen ned igennem, fordi hullerne går hele vejen ned i båden til nede under i motorrummet. På den måde så stopper det der. Her kan I se, at jeg har fyldt alle hullerne ud. Og så bruger jeg noget glasfiberspartel. Det er det her grønne, der tørrer på et par timer. Og så valgte jeg at prøve at bruge noget af det her transferfolie, men jeg brugte også noget malertape, så I kan se her, at jeg lige bor rent. Så hvis det er, at jeg putter noget af det der fylder ud over, så er det nemt at få af. Det skulle helst kun lige flugte med overfladen. Så begynder jeg at blande min glasfiberspartel. Der skal ikke så meget hærder i, som man tror. Og så er det altså bare at køre rundt, til det bliver lysegrønt. Og så er det putte det her glasfiberspartel ned i hullerne. Der brugte jeg en tynd pind, så det kan komme så langt ned som muligt, så det sidder så godt fast som overhovedet muligt. I kan se, at jeg har snittet en pind, sådan jeg kan få det langt ned. Så er der bedst chance for, at det sidder ordentligt fast. Og så glat er det lige ud til sidst, så det bliver så glat som overhovedet muligt. Og I kan altid se, det der er røget ud over tapen, det er altså nemt at pille af igen. Og så her piller jeg tapen af. Malertapen fungerer lige så godt som transferfolie. Og så sliber det lige, hvis der er noget, der er for højt. Det skulle gerne have været lige under overfladen, så man kan putte noget gelcoat ned bagefter, og så skulle det flugte. Men det vi finder ud af her, det er, at vi kan alligevel ikke få det her pænt, som vi gerne ville. Der er jo heller ikke det her riller i. Her putter jeg noget gelcoat, eller blander noget gelcoat. Der er bare valgt at købe det hvide gelcoat, man kan få i Biltema. Og så op i en ren spand. Så lidt hærder i. Og så blande det godt. Og så tager jeg lige noget malertape rundt om min pensel, så hårene ikke stritter for meget, og så begynder jeg egentlig at dubbe det i. Og så til sidst, så prøver jeg lige at glatte det ud, så det bliver så lige som overhovedet muligt. Sådan, så har jeg fyldet alle hullerne, både med glasfiberspartel og gelcoat. Så har jeg givet noget klar tape henover, og det skal man helst gøre ret hurtigt efter. Jeg er desværre kommet til at vente lidt for længe, men så kommer ikke noget skidt ned i, og så kan du lige gøre sådan her for at udjævne det, fordi så bliver det helt glat, og når det er tørt, så kan du lige pille tapen af, og så er det glat, og så skal det ikke slibes. Jeg ved ikke, om det er svært at se her. Jeg har ventet for længe, så der har været en boble her, og der er et lille hul her. Hvis jeg har gjort det med det samme, så kunne jeg ligesom have presset det ud, så det var lige. Men nu er det altså allerede begyndt at størkne der. Så ellers er det et meget godt tricks. Så skal vi til at rense alt det der klister af. Der bruger det her Label Off. Det er også et Biltema produkt. Og så en skuresvamp, og så er det ellers bare derude, at det tager tid. Og bagefter så tager jeg noget helt rent Meguiar's, ufortyndet, og så begynder jeg simpelthen at tørre det hele af. Eller vaske det hele af, og så til sidst så skyller jeg efter med noget vand, sådan, så det bliver helt rent. Men det trængte virkelig til en ordentlig gang. Vask. Ja, vi er lige gået i gang med at prøve at polere bagenden, fordi vi har rengjort den her, og der er sådan nogle skader hernede, så vi beklæder den her med sådan noget skridsikker. Og så, inden jeg kan det, så bliver jeg lige nødt til at polere færdig rundt omkring her. Og solen skinner, så vi bruger præsenninger, så jeg kan stå i skygge her uden at blive kogt. Det er ret varmt i dag.
og vi har alle mulige forskellige produkter. Men jeg tror, jeg har fået en løsning på, hvad der virker bedst. Så nu putter vi lige det her færdigt. Det bliver jo ikke så nyt. Det er altså en gammel matlak. Der skal virkelig, virkelig bruges noget energi for at få den her til at blive... Eller ikke lak, gelko, for at den her bliver spejlblank. Men den er væsentligt pænere, og det er lidt svært at se her, der ikke er lys. Men den begynder faktisk at skinne og er blank igen, mens herovre på alt det gamle, der er den bare helt mat. Jeg ved ikke, om man kan høre det på grund af vinden, men her bagpå har vi besluttet at lægge sådan noget fake T-træ med noget skum. Og derfor så skal vi lige have målt op, sådan at vi skærer det ud, og så kommer det til at passe. Sådan noget rundt omkring hjørnet her er rigtig svært, men jeg har en idé, jeg vil prøve. Så jeg tegnet rundt på kanten hele vejen. Ups. Og nu er det ikke så nemt det her blæsvær, men hele det her stykke, det skal altså af uden at krølle, og så skal det lægges over på, det der vi skal skære efter. Så det bliver altså også lidt spændende. Og man kan sige, den er lige så bred som hertil, så der er en lille overlap. Altså en af de ting, jeg er mest nervøs for, det er, fordi det har været rullet så stramt. Og det ser ud som om, det har lagt så lidt. Igen er det, jeg er bare bange for, at det trækker for meget, som I kan se her. Så det måske løsner sig igen på et tidspunkt. Men vi skal jo prøve at klippe her, og jeg har lagt det helt forkert, som I kan se, så det skal jeg lige have lagt rigtigt. Jeg er kommet så langt her, at jeg har fået tæppet de her skabeloner op, eller dem her, jeg har skåret ud, så de passer hele vejen. Og det har godt nok været svært at skære dem med en fin bue her, så det har været den største udfordring, og det samme faktisk heroppe. Selvom man måler og måler og måler, så er det stadig svært. Jeg tror, hvis man skal lave det her en gang til, så er det noget med at lægge en presenning gennemsigtig op og tape den fast med dobbeltklipper, og så tage nogle linealer og noget, og så prøve at følge de her streger, og så skære dem ud. Men det har jeg altså ikke mulighed for. Så nu prøver vi altså. Så tager vi lige noget af det her yndlings ting her til at rense af med, inden vi begynder at pille plastikken af, og så begynder vi at tape det. Så det bliver en fornøjelse. Og der har jeg lavet, at man kan gøre sådan her. Det jeg sikrer mig her, det er, at de her er tæt. Den her, når den bliver strukket ud, så kommer den op til at passe helt opad. Og jeg har kun lige taget det første stykke plastik af. Så nu vipper den op, og så tager jeg resten og trækker den henad. Det er faktisk meget pænt ud, hva'? Og endestykkerne her, de er nemmere at putte på, fordi der har man jo, hvor den skal passe op mod. Så derfor der kan vi lige tage det her væk og gøre det ordentligt rent.
Altså resultatet er blevet super godt. Men jeg er meget tilfreds med, hvordan det flugter rundt om her og sådan ting. Men alt i alt, så er det altså 1000 milliarder gange pænere end før. Det er altså, får lige en like herfra, ikke? Det må I også gerne give. Åha, altså det her med at være både og, ikke? Det er ikke billigt. Det er ikke billigt, det er ikke billigt. Det var den pose, vi købte forleden dag. Fortøjning og hætter, og nu er vi nede og hente nogle fender og nogle andre små ting, vi mangler. For eksempel mangler vi de her til vores fortøjninger. Så dem kan vi lægge dernede. Så den der var til gengæld smart. Den glæder mig til at prøve. Det er sådan en pose, du hænger på. Drevet og fylder den op med vand. Så suger den vandet op igennem der. Så du ikke bare hele tiden skal fylde nyt vand på. Så det er til gengæld smart. Så har man de her to snore. Så tager man lige og sætter den her ind igennem der. Og så trækker man snoren her. Bander. Og så for at være en lille bitte smule i nære og passe lidt på pengene, så var det egentlig planen, at de to gamle fender, jeg har der ens, vil jeg have, vil jeg have givet sådan et hylster på, og så et par nye snore. Men de virker selvfølgelig ikke. De er gået i stykker, blevet utætte, så jeg kommer til at hente to fender mere. Jeg tænkte i går, skal man virkelig spare lige der? I stedet for bare at have noget nyt. Så nu skal vi have noget nyt. Eps, men det er jo egentlig bare historien her med Fly By Yard. At der er langt flere ting, der skal udskiftes, end man lige tror. De to nye fender, vi havde problemer med de gamle, der ligger derude. De bliver skiftet, så nu er der fire helt nye fender på, og de får selvfølgelig nye snore og hylster og det hele. Det har vi liggende her. Så det går fremad hele tiden. Men det ser da helt fantastisk ud, gør det, ikke? Det eneste, jeg er lidt i tvivl om, det er om Fly By Yard navnet skal sidde der. Eller, som mange andre gør, de sætter det her op foran. Gud, lige pludselig, så synes jeg faktisk, det ser så småt ud. Måske alt for småt. Måske skal det bare sidde her. Så sætter jeg altså her. Så må jeg jo flytte det, hvis jeg på et tidspunkt mener, at det skal være noget andet. Eller et andet sted. Ser da fedt ud. Det er altid noget lort at lave blæsevejr og sådan noget her. Ej, hvor ser det fantastisk ud. Hvad siger I derude? I må meget gerne smide en kommentar for det her. Er det her ikke vanvittigt? Det er jo helt perfekt, og det er blå i farven, så det matcher jo canvasen og det hele. Og det her flotte, sindssygt flotte gulv her. Virkelig dejligt og behageligt at gå på. Og jeg sidder altså fast endnu.
Wow, fly by yard. Nu håber du har fået en indsigt i, hvordan man putter det her gummi på, på båden. Du kan faktisk både gøre det indenfor, og du kan også gøre det her på badeplatformen, som jeg har. Men der er næsten ikke nogen limits for, hvor du kan sætte det her på. Bare du husker at rense ordentligt af. Jeg har altså valgt at bruge noget bremserens, fordi det affitter alt, der overhovedet måtte være. På nær lige silikone. Hvis I har noget silikone på, så skal I altså bruge noget silikonefjerne. Og så kan I klæbre det her på. Så jeg håber, I synes, det var fedt at følge med i den her video. Jeg håber, I vil se den næste. Jeg har jo mange Fly by Yard afsnit. Vi er jo langt over 50 afsnit nu i den her serie. Det er lidt crazy. Så hvis du godt kan lide at bygge båd, så synes jeg i hvert fald, at du skal se nogle af alle de andre afsnit. Hvis du ikke så dengang, jeg syede canvasen op, da den var revne, så skal du altså se den her video. Der syr jeg. Ja, og vi skifter vinduer, og vi reparerer den, så hvis du godt kunne tænke dig nogle gode tricks der, så er det den her, du skal se. Men ellers så ses vi bare på en af de andre videoer. På gensyn!